Godmorgen altså. Jeg plejer at lave sådan en morgenvideo, når jeg lige er derhjemme og spiser noget morgenmad. Men i dag har jeg bare haft rigtig, rigtig slem hovedpine, og den har jeg stadig. Så jeg sagde til kæresten, at jeg selvfølgelig står op sammen med ham, men jeg tager ikke samtidig afsted med ham. Så jeg har taget det senere tog, så jeg har fået sovet et kvarter, og så må vi se, om det har hjulpet. Og så har jeg selvfølgelig været forbi Faktor Q for at købe nogle piller, og så har jeg fået taget... Eller så har jeg fået købt lidt morgenmad også, fordi jeg havde ikke rigtig lyst til morgenmad her i morges. Så sådan nogle dage kan man jo godt have det, hvor man bare tænker, ej, jeg bliver liggende, men jeg skal jo op i skole i dag, fordi jeg skal i køkkenet. Og det magter jeg bare ikke, men det skal jeg jo, så jeg må huske at drikke masser af vand. Så fik jeg sovet lidt i toget, så det var dejligt nok, og jeg har fået taget piller og lidt morgenmad, så nu håber jeg, at hovedpinen snart gider at stoppe, fordi det er altså ikke sjovt at være i køkken, når man har hovedpine, men nu må vi se. I går, der lavede jeg jo den der video med lookbook omkring mit outfit, og jeg ved godt, at jeg ikke har fået skrevet, hvor at tøjet er fra, men jeg skulle lige prøve for at se, om jeg kunne optage det, hvad jeg optog, fordi jeg var ude i haven, og jeg skulle finde ud af at få kameraet stillet ordentligt, fordi jeg ikke har sådan et kamerastativ. Så det er derfor, at jeg ikke fik skrevet, hvor tøjet kommer fra. Men muligvis laver jeg sådan nogle videoer fremover, men det kommer selvfølgelig helt an på, om I vil like den tidligere video. Klokken er omkring 8:30, og jeg er på vej hjem endnu. Jeg kunne godt mærke, at jeg kunne ikke være i køkkenet. Jeg har vist hovedpine, og så lige pludselig fik jeg kvalme, og jeg begyndte at fryse. Tænkte jeg, det er tegn på, at jeg skal hjem. Jeg må nogle gange lige lytte til min krop og finde ud af, hvordan den har det, og så må jeg så tage hjem, hvis at jeg har det rigtig skidt. Jeg er kommet hjem, og så snupper lige en banan, og så vil jeg lægge mig lidt og sove i nogle timer, og så må vi håbe, at jeg får det bedre. Jeg ved ikke lige helt, hvor hyggelig og spændende den her video er, men jeg prøver så vidt muligt at gøre det lidt interessant, men nogle dage, så er det bare svært at finde ud af, hvad man skal optage om, så ja, vi ses, når jeg vågner. Så er jeg lige vågnet, og det var faktisk meget dejligt med en lur, men hold nu fast, jeg har kvalme. Så jeg tænker, jeg skal have noget frokost, men jeg tænker også, at jeg lige skal vågne en gang. Fordi at jeg har det stadig sådan lidt dårligt, jeg ved ikke helt, om I kan fornemme det. Men jeg er kampsveder, og jeg har hovedpine, og det er super fedt. Så det er meget godt, at min kæreste har fri lige om lidt. Så skal han lige hjem først, og så kan han lige pleje mig. Fordi jeg har det ikke særlig godt nu. Så ligger jeg her og spiser hårdkogt æg, så det er meget dejligt. Hvad fuck var det? Så skal vi ned og handle, og jeg tænker, at jeg lige vil have tørre hår, eller hårdt. Hvad er det? Dry shampoo i mit hår, fordi det er lidt fedtet. Og jeg tænker, tige stille. Og jeg tænker, at jeg skal bade i dag. Så jeg tænker, at jeg lige vil friske mit hår lidt op, inden man tager afsted. Så skal vi have koldskål til aftensmad, fordi jeg synes, det er pænt varmt. Så jeg har ikke helt lyst til noget varmt at spise. Så derfor bliver det koldt skål, og lige nu der er jeg i gang med at vaske op, fordi igen, så har vi meget opvask, synes jeg. Og så mens jeg ordner det, så kan jeg begynde at stege noget kød, fordi jeg fik kød fra skolen i forgårs, som jeg lige skal stege færdigt, for det var ikke stegt ordentligt, og så kan jeg tage det med til frokost. Jeg håber, I kunne lide den her lille kort, måske lidt kedelig video, det ved jeg ikke, hvad I synes, men der sker ikke så meget i dag, så... Ja, så der er det en gang imellem, når man ikke har det særlig godt. Jeg ved ikke helt, hvor aktiv jeg bliver i næste weekend, eller i den her weekend, fordi der skal vi i sommerhus. Vi har fået lov til at lege, eller låne hedder det faktisk, min kærestes morfars sommerhus på Falster, så det bliver rigtig, rigtig hyggeligt. Hans morfar han kører os fredag, og så er vi der til mandag aften, så jeg bliver ikke så aktiv den weekend, så det håber jeg, I vil kunne forstå. Jeg overvejer at lave sådan en lille mini, eller en ferie, mini-ferie-vlog, jeg ved ikke, hvad man kalder det, men fordi jeg føler, at det er en lille ferie.
Så derfor tænker jeg at lave sådan en lille vlog omkring, hvad vi laver hele ferien. Men det ved jeg ikke helt, om I synes skulle være hyggeligt, men det må jeg meget gerne skrive ned i kommentaren. Og så vil jeg sige tak for nu, og vi ses igen i morgen. Hej hej!